Slaget om Nordlondon, ja, det blev afgjort for et par uger siden, men nu mødes de så igen her i Carabao Cup, og selvom det kun i godsøjen er Ligakoppen, og der er hårdt program for begge klubber, så jeg tror så ikke, man bare sælger den, hvis man er manager i en af de to klubber. Nej, det kan de ikke tillade sig, altså, nogen af dem. Man må også skifte et par spillere, men du kan ikke et helt hold. Nej, ikke når det er sådan en kamp her, og bliver det bare halvt så underholdende, som det var, da de mødtes for nylig, så bliver det jo en fest af en kamp. Og ved du hvad? Det kan vi jo så håbe på, fordi du kan jo se den, du kan jo streame den live på Unibets hjemmeside. Det er bare at logge ind på sin konto, og så er det. Og jeg skal kommentere den. Du skal kommentere den? Jeg skal kommentere den. Det er godt, jeg ikke skal være med på den der. Fantastisk onsdag aften, med live betting fra Tyskland og alt muligt undervejs. Så det er bare med at logge ind på sin konto undervejs, og så sidde og se med. Nå, jeg satser på, at der kommer gang i gaden. Ja. Ligesom, måske ikke lige så meget som da de mødtes for nylig, men at der i hvert fald kommer mindst 3 mål undervejs. Asia over 3 mål, det giver også 2-14 på mindst 4 kasser, og indskud retur, hvis der kommer 3. Arsenals 4 kampe i denne her turnering i 2018 havde alle sammen mindst 3 mål. Tottenhams 3 seneste i den her turnering havde mindst 4 mål. Godt være, der kommer nogle alternative opstillinger. Det er måske ikke første prioritet i forhold til at imødegå et stramt juleprogram. Men, som du siger, som vi lige blev enige om, du kan heller ikke tillade dig at sælge den her. Nej, ikke ud og ikke. Nej, altså, og slet ikke. Men alligevel, jeg tror, jeg giver altså Arsenal favoritværdigheden på grund af hjemmebanefordelen. Også fordi de så klart stærke. Det gjorde de i mødet der for nogle uger siden. Og så vil jeg så sige, vi sidder lige og taler her, før vi kender trupperne, altså, og hvilke spillere kan blive sendt på banen, og hvem bliver sendt på banen. Ja. Så hold lige fingeren fra spilknappen, før man lige ved, hvordan de griber kampen an. Men med den ubekendte, vil jeg sige, så spiller jeg alligevel 1-2, jeg synes 32 på Arsenal, synes jeg er værd at prøve af. Tottenham blev også testet hårdt i sidste uge med en hård kamp ned på Camp Nou, og fuld gang i selvfølgelig i juleprogrammet, ligesom de andre hold i Premier League.